Til jer er der selvfølgelig også deltagertrøjer fra Sportmaster, Jack & Jones og Kult Energidrik. Der er medaljer fra Vestas, og der er huer fra Nordea, og endelig er der et stykke guldbar fra Føtex. Det er utroligt, at man kan få for at vinde nummer 2 herude. Så skal jeg på lidt af en prøve, for jeg skal se, om jeg kan finde ud af, hvem der har været på Brabants hold. Det har Frederik Lorentzen, Frederik Sørensen, Frederik Randrup. Det er et dejligt hold. Det hedder bare Kom så Frederik. Esben Rotenmeier, tror jeg der står. Morten Ostensfeldt, Gustav Lund og Jonas Syberg. Jeg kan se, det er Brian Sørensen, der har sat mig på den her prøve. Tillykke til jer alle sammen. Og mens vi siger tak og tillykke til Brabant, så skal vi jo have